Tanzui. Dormen. Jamen så... Jamen mor, vi har jo advaret dig, vi har en lille overraskelse til dig. Vi så kigger på, hvad vi skal finde på at give som gave her til sådan en fødselsdag her. Og det er længe siden, vi har givet den her gaveæske med en matador. Specielt, hvad kan vi gøre videre end det? Så vi har prøvet at finde en, der kunne hjælpe med at fortælle lidt mere og give lidt oplevelse omkring matador. Så vi har inviteret Gita og Hannibal til at komme forbi. Så vil lige lave lidt optræden her. Det vil over sidde her. Velkommen. Tak til mig til lykken. I måde, han er så lækker, jeg ligger på min natbord. Jeg kan lide på. Der kan man se, nu står jeg. Velkommen til. Ja, tak. Jeg giver dig bare et kig. Det var da hyggeligt. Ja.
dengang, da jeg var en lille en, og havde begyndt min skole, og jeg havde fået støvler på begge ben, og kastede min blusekjole. Der var jeg ikke så from som nu. Der havde jeg ben i panden, mit blod var et, og ild på min hud. Jeg forstod mig kun lidt på forstanden. En middagstid mellem 12 og 1. En dag var jeg rigtig i vinden, med næven knyttet og hjertet lidt. Jeg stod og med tårer på kinden. I skolen havde jeg fået et 0 for de første deklinationer, og mamma havde skældt for et lille hul på de kachemirske permission. Og bagerens Rikke, som før var så sød, hun stod nu og lå i porten. Hun havde mig lovet et hjertebrød. Det så jeg, hun gav til Morten. Nej, tænkte jeg da, nej. Det her det er for galt. Langt mere, end jeg kan udholde. Det skal de alle for dyrt betale som mig, denne tårn for vold. Nu rejser jeg bort til Amerika. Så på lejen. Hvor er der, man får en Peter fra? Nej, så er Peter af vejen. Og bagsiden.